Kim. Velkommen til endnu en udgave af Fra Studie til Stue. Endnu en gang fra en af de mange rum i min anden arbejdsplads, som er den skole, hvor jeg arbejder på. Men måske ser du det her i din stue, og så er det da i hvert fald næsten fra studie til stue. I søndag så lukkede jeg temaet En ny virkelighed med en prædiken, som jeg havde kaldt Har du set dig selv? Vores tema En ny virkelighed handlede jo om alt det, som vi tror, Gud har for os og for hinanden, for Åben Kirke som helhed, både som kollektiv og som enkeltpersoner, i den tid, som kommer den her nye virkelighed. Vi har haft mange forskellige vinkler på det, og min sidste vinkel på det var den rolle, som jeg og som du spiller i den sammenhæng. Jeg læste fra Romerbrevet kapitel 6 og vers 11-13, hvor Paulus taler om den måde, vi ser os selv på. Han taler om, at han siger, således skal I se jer selv. Altså på den her måde er det en fordel at se sig selv. Og så siger han, I skal se jer selv som levende for Gud. I skal se jer selv som retfærdighedens redskaber. Og det, som jeg tog frem den dag, var både nogle perspektiver på mit eget selvbillede, og måske også refleksion til dig om dit eget selvbillede. Jeg tror, det er et godt sted at starte sådan en snak om, jamen, hvad er det egentlig, som jeg måske, kan have af enten tendens til at forstørre eller formindske det selvbillede, som jeg har. Og det kan jo skifte meget. Jeg kan have perioder, hvor det er det ene, perioder, hvor det er det andet. Jeg kan sandelig også have dage, hvor det kan skifte fra situation til situation, om jeg tror, jeg kan det hele, eller tror jeg ingenting kan. Men det, som Paulus tager frem i skriftstedet, og som var en af mine pointer i søndags, det er, at det egentlig ikke er så meget de kvalifikationer, jeg har, men kvalifikationen, jeg har, er at stå til rådighed. Tillader jeg Gud at arbejde igennem mig? Jeg brugte eksemplet på værktøj. Jeg har bygget om en del i mit hus, og noget af det har jeg lært helt fra bunden af. Jeg lavede en masse fejl, og så har jeg prøvet igen. Og så har jeg opdaget hen ad vejen, at der findes jo rigtig meget værktøj, der kan have forskellige ting. Ja, meget af det kendte jeg slet ikke, før jeg gik i gang. Det var bare hammer og save til, at det er vel det, de fleste bruger. Og så fandt jeg ud af, at der var alle mulige former for save, og alle mulige former for hammer, og alle mulige forskellige skrue- og boremaskiner, som jeg aldrig havde forestillet mig, der var. Og alle dem har jo en funktion. Men de er alle sammen også begrænset af, at der er nogen, der skal bruge dem, før at de kan det, som de kan. Og så kan man sige, hvorfor kan den ene ikke det andet, hvorfor kan den anden ikke noget andet, osv. Og det, den snak er måske ikke så frugtbar. Måske det mere spørgsmål om, hvad er det, der gør, at værktøjet er kvalificeret? Det er, at det er til rådighed. Og hvis du har lidt erfaring med at for eksempel renovere hus, eller bygge noget, eller på anden måde have med det at gøre, så ved du, at det rigtige værktøj på den rigtige tid, det gør den helt store forskel. Og sådan et værktøj, et redskab, kan du og jeg være. Bibelen, Paulus, som vi læste før, kalder det for retfærdighedens redskaber. Og det handler ikke så meget om, hvad jeg føler, jeg kan, eller jeg føler, jeg burde kunne, eller hvad jeg på en eller anden måde har fornemmelse af, at kunne lykkes for mig i dag. Det handler om at stå til rådighed, og lade den, som bruger redskabet, altså Gud, være den afgørende faktor. Mit liv afspejler i høj grad, at Gud har brugt mig nogle gange, hvor jeg slet ikke forstod hvorfor, og slet ikke forstod hvordan. Men jeg har oplevet, at det, at jeg var det rigtige sted på det rigtige tidspunkt, og ture at lade Gud bruge de ting, jeg nu havde, jamen det betød noget for nogle andre. Og jeg har så sandelig mange gange oplevet, at nogle andre gjorde det, at de tog at være til rådighed, sådan så at jeg kunne få glæde af de gaver, som Gud kunne bruge i deres liv til at velsigne mig. Og sådan er det jo. Romerbrevet kapitel 15 taler om det samme, siger man, dem, som er stærke, de skal bære de svages byrder. Og jeg tror ikke, det er sådan et udtryk for, at nogen er sådan statisk stærke og nogen statisk svage. Jeg tror, det er nogle dynamiske størrelser. Jeg oplever perioder, hvor jeg føler mig stærk, og jeg oplever perioder, hvor jeg føler mig svag. Perioder, hvor jeg ikke føler, at jeg kan det, som jeg burde. Og der er spørgsmålet måske nogle gange ikke så meget, om jeg tillader lige det ene eller det andet at bestemme, men siger, Gud, det er sådan, det er nu, men du må godt bruge mig alligevel. Jeg vil gerne være til rådighed. Jeg tror, at det her med at være til rådighed handler om at bringe Guds rige ud. Det var også en af de vers, som vi læste sammen i Lukas kapitel 17 i søndags, så I kan selv læste ved lejlighed, hvor Jesus taler med farisæerne, og disciplerne har stillet ham det samme spørgsmål mange gange, sådan, hvor er det der Guds rige henne? Hvordan ser det ud? Og Jesus siger til dem, jamen det er ikke sådan noget, man kan sige, det er her eller det er der, det er midt i blandt jer. Og måske er det det, en retfærdighedens redskab gør. De bringer Guds rige ud til mennesker. De bringer Guds virkelighed ud til mennesker. Så der, hvor jeg er,
min arbejdsplads, din arbejdsplads, min familie, mine omstændigheder, de steder, hvor jeg dukker op, der tager jeg Guds rige med. Og spørgsmålet er, om jeg tillader mig selv at blive brugt af Gud. Men tillader Gud at bruge mig. Jeg tror, at du har alt i dig, der skal til for at bringe Guds nye virkelighed ud til dem, som er omkring dig. Og jeg tror ikke, det er betinget af, hvad du ser i spejlet, eller hvad jeg ser i spejlet. Men det er betinget af, at vi tillader Gud at gøre det, på trods af det, vi måske nogle gange ser i spejlet. Jeg tror, at den her tid nu kan blive en tid, hvor du kan få lov til at bringe Guds nye virkelighed ud til andre. Men også opleve den selv. Måske er der stadig områder, hvor du tænker, det har jeg brug for at mærke Guds nye virkelighed i mit liv. Ting, som du måske oplever som kampe eller udfordringer, der tror jeg også, at Gud kan komme tæt på. At hans rige kan være tæt på dig også, fordi det bor i dig. Og det handler nogle gange også bare om at tillade det. Jeg har formuleret nogle spørgsmål, som jeg tænker, I kunne runde aften af med. Men jeg kunne have lyst til bare at udfordre jer på den ene ting, måske bare at sige, men hvad er det, som du oplever, at du synes, der kunne Guds rige godt komme mere frem, der kunne Guds virkelig godt komme mere frem i mit liv? Og så måske notere det bare personligt, det kan være, at du ikke behøver at fortælle det til alle, men bare notere det for dig selv. Sige, det område i mit liv, der vil jeg gerne opleve mere af Guds rige. Og så brug det den næste tid til at bede over det, måske bare helt personligt. Har du lyst til det, kan du også dele med nogle flere. Men de spørgsmål, som er formuleret her, I kan læse sammen, det er så til hele gruppen. Så jeg ønsker jer en god snak om det. Og så glæder jeg mig til sammen med jer og hele Åben Kirke at få lov til at udbringe og udleve den her nye virkelighed. Og sige, at Guds rige er kommet nær, fordi Guds rige er i os. Gud velsigne jer, og rigtig god aften til jer.